selve projektet er jo et børn i bevægelse-projekt. Succeskriteriet er at få så mange børn i bevægelse som muligt, og vi kan blive ved med at skabe et kvalitetstilbud, der skaber mere bevægelse for flere børn, og at de børn, der er med, de får en rigtig god oplevelse. Hej, jeg hedder Nikolaj Iversen. Jeg støtter Børnebasketfonden. Det gør jeg, fordi det at spille basketball, det er det fedeste. Da jeg var lille, der fik jeg rigtig mange fede oplevelser ved at spille basketball. Og jeg håber, der er flere børn i Danmark, der kan få samme muligheder. My name is Joe Benjamin, and I support Børnebasketfonden just because it makes sense. It's great for them to be a little bit more social and actually try something new. Hej, jeg hedder Christian Stoffersen, spiller for Bakken Bears. Jeg støtter Børnebasketfonden, fordi jeg vil ønske, der var noget lignende, da jeg spillede basket, der var helt lille. Vi har startet Børnebasketfonden, fordi det giver mening. Det giver mening at lave et projekt, hvor man får nogle topkvalificerede trænere ud på skolerne og give børnene en rigtig positiv oplevelse. Både med bevægelse, men specielt med basket. Vi er motiveret at få flere børn til at spille, vi er motiveret at bevæge børnene, og vi er motiveret at lave et tilbud, der gælder for alle. Der er masser af folk, der støtter op om det her projekt. Det håber jeg også, du gør.